Vi har nemlig en opgave om statistik. Det første, det er kombination. Ved kombination, så skal vi først forklare mængden. Og en mængde, det er for eksempel 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og fordi der er 1, 2, 3, 4, 5, 6 elementer, så hedder det 6 elementer. Og så er det en 6 mængde. Når det er en kombination, så tager man ikke hensyn af rækkefølgen. Så det er ikke en ny mængde, bare fordi at der står 2, 1, 3, 4, 5, 6. Så det skal være i den rigtige rækkefølge. Så har vi et eksempel på en kombination. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Den er okay. Men 3, 2, 4, 1, 5, 6, den er forkert. Så har vi en delmængde. En delmængde, det er en lille del af den der kombination, vi for eksempel havde lige før, der var 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så hvis det er en tredelmængde, så er det de 3 første tal i mængden. Så det er for eksempel 1, 2, 3. Det kan også være 1, 2, 4, som så ikke er de 3 første tal mere. Og sådan kan det blive ved. Og sådan gør det 17 gange. Så antallet af 3-kombinationen på A er altså 17, fordi at vi havde helt op til 6. Så har vi, hvad en fakultet er. En fakultet, det er, når vi prøver at få den her skrevet kort, og det gør man så ved at sætte 5 udråbstegn, eller kalder det 5 fakultet. Definitionen er hernede, og den er taget fra bogen, kapitel 5, sandsynlighedsregning. Så har vi noget om permutationer. Hvis vi så tager den samme kombination fra før med 6 elementer, 1, 2, 3, 4, 5, 6, så havde vi den, der før var forkert, fordi at den stod i en anden rækkefølge, end at den blev større, større, større. Så er det nu rigtigt, fordi lige så snart, at de skifter fra at være i den rigtige rækkefølge, og så bliver afhængige af rækkefølgen, så bliver det en permutation. Vi tager altså hensyn til rækkefølgen. Så har jeg lige et eksempel, hvor vi igen bruger den kombination 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så siger vi, at hvis vi nu vil lave en permutation, så kan vi sige, hvad der skal stå på den første plads. Det kan være 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Altså man kan vælge hvert et tal i den her rækkefølge. Så andenpladsen i samme permutation, den kan jo så være de 5 andre tal, end hvad man nu lige har valgt. Hvis jeg nu har valgt at sige, at førstepladsen der skal være 3, så kan den ikke også stå på andenpladsen, fordi at 3 kan kun være der 1 gang i permutationen. Man finder ud af permutationernes antal ved at gange dem. Man siger altså 6 gange 5 gange 4 gange 3 gange 2 gange 1. Det giver så 6 udråbstegn, der er det samme som 6 fakultet, der giver 720. Så har vi delmængden, når vi snakker om permutation. Og vi har lige sagt, eller fra tidligere har vi sagt, at der var en mængde på 6, og så havde vi en delmængde på 3. Det skriver vi sådan her. 3-delmængden, den skal vi have ændret til en fakultet. Det gør vi ligesom før set. Vi sætter gange imellem dem. Så gør vi sådan her. Og det er så 3 udråbstegn. Det er det samme som 3 fakultet. Og det giver så 6 forskellige rækkefølger. Dem kan vi se hernede. Og det er så trepermutationen. Så har vi det samlede antal trepermutation på 6-mængden. Det er bestemt som k, parentes 6,3, parentes gange 3, fakultet, lige med 17 gange 6, lige med p, fordi det var permutationen, parentes 6,3, parentes lige med 60. Og det er altså også taget fra bogen, hvordan man skal opstille det her. Altså statistik, kapitel 5.